Hej folkens! Velkommen til endnu en episode af Robin Samsas julegodterier! Vi skal lave noget rigtig lækkert i dag. En rigtig, rigtig juleklassiker, vil jeg i hvert fald kalde det. Og det vi skal lave, det er pebernødder. Ja, det er pebernødderne. Hvad skal man bruge til at lave en rigtig omgang lækker pebernødder? Man skal bruge sukker. Krydderier. Og en masse søde sager. Hvad, julenumse, skal du med en tur i ovnen, hva'? Ja, du skal. Ja, du skal. Ej, vi skal selvfølgelig bruge smør, mel og æg. Ja, og det. Ej, svisk. Ups. Jeg tror, der er en kylling, der blev født. Stakkes kylling, undskyld. Ingen kylling eller kvarinum, så kom til skade under optagelsen af denne video. Nå, Med samme stor entusiasme kan vi jo begynde at lave vores lækre pebernødder. Og hvis I undrer jer om, hvorfor denne pose er tom, så er det fordi, vi har snydt og lavet det hele på forhånd. Jeg finder selv ud. Så lad os komme i fuld gang. Det første du gør, det er, at du tager dit mel. Og husk også at sigte det rigtig godt. Det gør vi for at gøre det endnu nemmere at blande det. Det du bagefter gør, er, at du tager dit sukker og krydderier. Og så blander du det sammen med melet. Brug eventuelt en lille piskris, så går det rigtig dejligt hurtigt. Nu hvor du har blandet dit mel sammen med sukker og krydderier, så er det tid til at tilsætte smør. Og det vil være en god idé at lade smøret stå ude i lidt tid. Så bliver det nemlig rigtig dejligt blødt og rigtig, rigtig nemt at ælte ind i dejen. Så smid det ned i din dejlige mel, sukker og krydderier blanding. Og så vil du bagefter bruge eventuelt dine fingre. Faktisk en rigtig god idé. Det kan godt være, det virkelig ulækkert. Husk lige at vaske hænderne, før du gør det. Og så skal du bare altid i gang med at ælte det rigtig godt igennem. Og når det så er blevet ældet, så skal... Du tilføjer det hele æg. Godt nok ikke med skallen. Du skal ikke slå det ud på bordet. Det er ikke så smart. Det er skild. Og når du nu har været en lille grisebasse, så er det tid til at finde en bageplade frem. Og så er det ellers bare tid til at lave alt det her lækre dej om til cirka 200 rigtig, rigtig små kugler. Og når vi siger små kugler, mener vi bogstaveligt talt minikugler. Som I nok kan se her, vi lavede det i den her størrelse her. Og I ser lige om lidt, hvorfor det måske var lidt for store kugler. De hæver enormt meget mere, end du lige tror. Så nu når du har lært dem, skal de bare ind i ovnen i 185 grader varmluft. I cirka 10 minutter, eller til de bliver sådan dejligt gyldenbrune. Tag dig ikke af, det er en lille smule bløde, når du tager dem ud, eftersom at de lige skal have lov til lige at køle af. Så bliver de rigtig dejligt sprøde og lækre. Så har vi fået lavet nogle enormt lækre pebernødder. Pebersmåkager, tror jeg, jeg skal kalde dem. Det er altså ikke pebernødder. Det skal lidt. Lad os som sagt lave dem lidt mindre end det, vi gjorde, fordi de bliver altså enormt store. De hæver enormt meget. Nu smager det altså rigtig godt. Det smager stadig pebernødder, så et eller andet har vi gjort rigtigt. En ting, I nok tænker, hvad er det for en krydderi, du viste? Det er en helt normal Dr. Oetker pebernødkrydderipose. Og de koster ikke særlig meget. Det koster sådan 8 kroner eller sådan noget. Det er en ret fin idé at bruge sådan en. Du kan også godt lave din krydderiblanding selv, men det er lidt billigere og hurtigere med Dr. Oetker, og det smager faktisk lige så godt. Ja, der er alt i sådan noget som hævemiddel og sådan noget allerede i den fra starten af. Så det gør det lidt nemmere at lave sådan noget som pebernødderne, og det smager rigtig godt. Ikke sådan noget større seriøst. Ja, mister pebernød, adlyd mig! Du ser mega sur ud! Jeg kommer med fred. Kommer med pebernød. Svæsk, gider du godt lade være med at blande det endnu mere ned i bordet? Du gør Bob ked af det! Lad nu Bob bare lægge på bordet! Så sådan laver du en omgang rigtig, rigtig lækre pebernødder helt selv. Husk som sagt altid lige at måske have en voksen lige med dig til lige at styre ovnen. Men ellers så er det rigtig, rigtig nemt. Og det er noget, som bliver rigtig, rigtig godt og lækkert. Og det er ikke det samme som dem, du køber i butikkerne. Ja, vist. Til gengæld, så er der altså også en charme ved, at det er nogen, du selv har lavet, og det smager stadigvæk ufattelig godt. Det er easy mode. Ved du hvad, du skal også lige have en. Værsgo. Ja, yeah, det er sådan, hvis vi påstod, hvis vi ville æde dig. Det var ikke med vilje.
Sviske, han er bare lidt sjov. Så ved I hvad, folkens? Jeg tror ikke, vi har så meget mere at sige end rigtig, rigtig mange tak for, at I så med i denne her video. Og vi håber, at hvis I vælger at lave nogle lækre pebernødder, at I lige tagger os på Instagram, så vi kan få lov til at se nogle af jeres lækre kreationer, I også har lavet. For vi elsker at se jeres kreationer. Derover er der andre julegodterier, I gerne vil have at lave, så skriv det ned i bunden i kommentarerne, så kigger vi på det. Så hvis I godt kan lide pebernødder og synes, vores pebernødder er rigtig gode, så må I rigtig gerne like videoen. I må også godt dislike, hvis I virkelig bare hader pebernødder. Eller ikke synes, de her ligner pebernødder. Nu skal du ikke give folk gode idéer, skal du? Okay, like, hvis I ikke synes, de ligner pebernødder. Så vi vil sige rigtig mange tak for at smage ud, og ja, bye bye! Bye bye!